Johan Price Pedersen, en bronzemedalje her. Hvordan har du med det? Det kan man ikke være andet end tilfreds med, vil jeg sige. Sidste weekend der tog du en guldmedalje i U23-løbet, og nu en bronzemedalje her. Det har været to ret gode weekender at gå ud fra. Ja, helt sikkert. Jeg har været rigtig, rigtig godt kørende her på det sidste, og det synes jeg også, man kan se på resultaterne. Og så ja, altså det er, ja, som du siger, rigtig, rigtig fede to uger her. Ja. Hvordan passer den her tredje plads med din målsætning forud for i dag? Jo, men altså, jeg kom ind til det her løb med en forudsætning om at eller et mål om at gøre det bedste jeg kunne, og så måtte jeg se hvad det kunne række til. Mit mål har hele tiden været U23-DM, og efter det har jeg ligesom tænkt, jamen, i min form er god og så videre, men altså vi må se. Så længe jeg gør det bedste jeg kan, så kan jeg jo ikke bede mig selv om mere. På tiderne ser det ud som om, at du starter en lille smule langsom, og så kommer efter det. Er det planlagt, eller er det også sådan, du selv ser det? Ja, helt sikkert. Det er kalkuleret, at jeg skal starte mere blødt ud, og det er en del af min pacingplan, fordi at jeg vurderer, at man vinder meget mere hjemme af. Men altså, de kører bare stærkere ud i medvinden, og det, altså, det vinder de på. Og jeg kunne ikke have kørt stærkere, så jeg kan tage til de to andre. På søndag står det så på DM-linjeløb. Hvordan ser I frem mod det på Cold Creek? Om helt sikkert er noget, vi ser meget, meget frem til. Vi har været afsindigt stærkt hold, og vi har nogle rigtig, rigtig dygtige rytter. Så helt klart noget, hvor vi godt kan gøre os gældende. Men nu må vi se. Der er mange gode. Kan du selv lave et resultat der? Nå, det er et godt spørgsmål. Altså, på papiret har jeg jo lige stor chance for at vinde, men vi må se. Jeg tænker, at det nok er logisk, at vi kommer til at køre for nogle andre, men altså, man ved jo aldrig. Tak skal du have.